Jeg er stadig venner med Tonse. Oh my god. Marie, jeg står faktisk i et dilemma. Hvad sker der? Skal jeg spille? Jeg har et Wish keyboard, og jeg har mit normale. Hvad skal jeg spille med? Altså, jeg skal bare have et win. Men altså, Wish, det lyder meget sjovt. Prøv, du kan høre det her. Men hvad sker der lige? Det er fuldt en bram. Det er sådan en, man ikke gider at høre på, når man snakker med folk, du ved ikke. Det er sådan, man siger mute, please. Min escape-knap på den virker ikke, dog. Altså, nu skal det ikke være sådan, at vi sidder og spiller vel, og så lige pludselig så rører du bare, fordi dine knapper ikke virker mere. Rolig. Hvor lander vi? Skal vi lande i dirty? Jeg er lidt dirty i dag. Jeg er også dirty i dag. Man skal også i bedre, så det er okay. Kan jeg lande der? Eller hvor lander du derover? Hvor lander du? Land her. Bare land der. Ja, jeg lander der. Og så passer jeg på dig. Ja, tak. Woo! Okay, der er nogen hernede foran mig. Jamen, jeg har fået et kill her. Jamen, jeg kommer nu. To kills. Okay. Det er jo helt varmt, det her whiskeyboard. Vi skulle lige prøve at teste, så synes jeg, at vi skulle teste sammen. Ej, du er så sød, du tænker på mig. Jeg må få lov til at være en del af den her oplevelse med dig. Jeg tænker altid på dig. Når jeg går i seng, lige inden jeg går i seng, når jeg står op. Altså, der er faktisk ikke noget tidspunkt, hvor jeg ikke tænker på dig. I badet også. Jeg er også i badet. Når jeg sådan skrubber mig. Skal du have et kill her, eller hvad? Det ved jeg ikke. Der er nogen til de venstre. Nej, de er inde i dæmmeren her. What? Okay. Ej, det gør nok dårligt. Han hoppede væk. Herovre. Jeg kvækker ham. Åh, han er low. Hvor? 29 hvid over dig. Ja. Et liv. Let's go. Jeg tager lige tingene her, fordi jeg har brug for det. Mange tak. Jeg sætter dig. Må jeg få den kiste der, Tante? Yep. Åh, han er så sød. Må man være med? Det er mig, Tante, der spiller. Det kører du med derude. Altså, det plejer at være mig, der giver Tante win, så nu skal han give mig et win. Tante laver damer, Tante laver kun damer. Kan man godt se, jeg har kørekort? Ja, det kan jeg godt se. Du har styr på det. Har du egentlig et kørekort? Nej. Har du ikke? Nej. Jeg er i borg med noget kørekort. Jeg har, jeg kan så meget andet. Jeg kan så meget andet. Der er en bram switches. Hvor? Der vil jeg have penge, honey. De kører i bil. Du har fucking dyrt, mand. Jamen, de kører deres i bil, så de har kørt væk. Jeg kan høre dem nu. Okay. Der er mange her. Stakket tilbage. Kan jeg ikke have ham der? Wow, okay, mit. Okay, der er tre hold. Eller to hold. Det kunne have gået lidt bedre. Det kunne have gået ret meget bedre, det der. Jeg cracker ham. Ja, jeg kommer. Han er bare overhovedet ikke cracket. Han havde shield. Ja. Og nu er der altså ild i det hele. Gud nej. Hvor kan jeg gå, og hvor kan jeg ikke gå? Jeg har ikke lyst til, at der skal gå ild i mig. Men fuck, I'm rocket launch. Ah! Ej! Hvad der foregår? Jeg blev ramt af en bule i røven. Ja, men det er da også godt nogen, der kan lide, Tonse. Okay, lad os lade en i Katty. Kan du dufte? Hvad? Puh, her der lugter af wins. Bræh. Altså, vi er sat til win. Der står legit Marie og Tonses win lige nu. Gør der det? Det står ja, ikke det på min skærm, men ja, du har vel også nogle andre, måske en andre aftale med Fortnite, end jeg har. Ja, det må være det. Har du dårlig loot? Jeg har voldt godt loot. Jamen, det er altid godt at høre, at du har godt loot, fordi du er også den, der skal give mig winnet, jo. Fordi når jeg har godt loot, healing, så betyder det, at en victory. Åh, jeg ser nogen tante. Oh, der er også nogle, der er mange hold her. Ja, man kan jo ramme jeg ligger en big hold her, hvis du vil holde den. Jeg ramte et godt skud. Yes. Var der blå tag, der er ikke tid til lige nu. Kommer altså til at se Tonse på sit main keyboard action nu. Hvad? Død. Hvorfor skiftede den ikke hen til det? Han har et liv. Hvad? Ja! Hva? Kom nu, Marie! Jamen for helvede, jeg har ikke... Jeg har ikke nogen AR, dude. Har du ikke? Nej. Død! Ja, for ham vil han legit ikke dø, mand. Hvorfor vil han ikke... Han vil ikke dø! Her, god pop der. Jamen, skal du ikke have den, honey? Altså, jeg har godt fundet ud af den. Jeg har den allerede. Selvfølgelig har du det. Nå, det gik jo meget godt. Jeg føler, jeg gjorde rigtig meget den teamfight der. Ja. Jeg men følte faktisk, at jeg gjorde det hele. Om det er Fortnite Day, det kan man vel godt sige. Altså, jeg er her for et winner, Tonse. Hvorfor er din meget hurtigere end min? Hvad fanden er det, der foregår? Fordi jeg er sej. Okay, vi kan godt starte samtidig så. Okay, er vi klar? 3, 2, 1 nu. Ej, 3, 2, 1 nu. Du løber før, Tonse. Okay, ingen ting. Du kan da ikke sige nu og så løb på 3. 3, 2, 1 nu. Og så der. Ej, hvor romantisk. Så løber vi og holder i hånden. Det er da det, vi gør, Tonse. Nu til vores venstre. Hvad?
Nå. Her. Jeg har sådan jeg her, håber, de har farmet hele gamet, så vi får match. Fuck, jeg yeah. Nej, jeg kan ikke lide ham her. Wow! En knocket. Fuck! Et liv. Ah, men altså. Ja. Jesus Christ, han fløjter lige ned i hovedet på Marie Watson, mand. Det kan jeg fandme godt fortælle jer. Så Marie, nu skal vi på Bøftens Jens hus. Bøftens Jens hus. Skal vi så vi altså også gerne have soft ice, alibitum. Alibitum, er det ikke den der blæ for du bare piger? Er det en blæ, piger har på, når de har menstruation? Tak til det. Der snakker du om altså et bind. Nå, et bind. Vibras. Ja. Ind og blæ, det er sgu det samme. Oh. Det var sådan, min mor kaldte det dengang. Jeg er bare opdraget til, hvad min mor siger. Så siger jeg bare efter hende. Er du morstreng, tante? Ja, jeg er faktisk rimelig meget morstreng. Måske er jeg også snart Marie-streng. Okay, vi løber videre. Oh, nu på os! Nu er jeg far-streng, fordi nu skal jeg fight. Siger du, Pia ikke kan fight? Jo, selvfølgelig. Han ramte 60. Jeg giver ham nogen med næsene. Okay, så ham der, man gider næsten ikke fight til noget der, vel? Men altså, det er jo en del af spillet. Okay, han er død. Hov, der løber nogen her, hvad tager til? Ja, der er en shieldfish herovre til dig. En hvad? En shieldfish. Oh. Skynd dig! Oh. Jeg kan klikke, hvorfor klikker det ikke i? Sådan der. Kom nu! Ja, jeg kommer. Har du flere nades? Jeg har en. Okay, kast den direkte ind i huset. Ja, okay. Ikke lige sådan ind i huset. Men jeg kunne lide en. Ja, det er bare dig. Hvor er de henne? Lige foran mig. Jesus Christ. Hvad? Altså, jeg er så forvirret. Jeg skal hele. Pas på, Marie. En nede. Jeg kan komme. Oh my god. Jeg kommer. Jeg forstod ikke, hvor de var hen til at starte med. Eller, de er oppe, de er nede. Nej, hvor er oppe og nede? Jamen, vi har styr på det, honey. Kom nu! Ah, der er nogen bag os! Ej, jeg hader mit liv. Marie? Jeg sidder fast. Sidder du stuck? Ej, vi bliver skudt fra oppefra! Vi bliver skudt fra oppefra! Tonti, jeg bliver nødt til at flygte! Jeg kommer. Jeg er her. Kom. Jeg løber, Tonti. Jeg går herned. De må ikke se mig. Ja, kom. Kom ind, gå ind af, sidst ind af. Oh my god. Jeg må ikke komme ned! Bare lad ham køre. Ja, okay. Åh, jeg tror de ville komme ned. Og kom op. Eller kom ned, eller hvad man siger. Jeg kan ikke fucking... Okay, vi skal den vej alligevel. Lad os bare tage ham her. Jeg fik også en der. Ej, min granat rammer bare overhovedet ikke. Åh, okay. Ja. Rigtig gode næse. De rammer lige præcis, så det rammer ham. Minus at have en person, der har den der boot, er jo, man så selv, hvad kan man sige, rører lidt sådan, du ved, bagud, ikke? Og det er jo lidt en struggle, ikke? Åh, nej, hvad er det? Oh my god, hvad er det der? Det ved jeg ikke, der var en der. Kom der en fra siden? En nugget. Ej! Hygger du? Ja, jeg blev skudt ned. Han er på mig, eller omkring mig. Jeg kommer over til dig. Han faldt ned. Han løber indenfor. Altså, den der bue, den virker ikke ordentligt. Død. De kan stå indenfor et eller andet sted, måske. Nej, de er oppe! De er oppe! De er over dig. De er over mig. Ja. Crack ham, den ene. Der er en tilbage. Men står han herinde et sted? Jeg har hørt nogen shield. Bag dig. Eller foran dig. Den hvid. Ja! Har vi vandt! Let's go! Det hjalp virkelig at skifte keyboard, var han i? Oh my god, we did it! Vi er så fucking gode, jo! Ja, jeg er nødt til at spørge dig. Nu er vi nødt til at blive NK, fordi nu har jeg givet dig et win. Jeg har også givet dig et win, honey. Og vi kan godt være NK.
Jo! Dig og mig, det kan vi godt, honey.